550 ton stål ankom i dag med skib fra Spanien til ventende havnearbejdere i Grenaa. Den tonstunge stålramme har en central plads i den nye havmøllepark ved Anholt. I dag var dagen, hvor endnu et stort skridt i projekt Anholt Havmøllepark skulle tages. Det er selvfølgelig spændende. Det er endnu en af vores milepæle her på projektet, der falder i hak i dag. Det har vi forberedt lang tid. Og endelig kom stålet så op, så nu er vi bare spændt på at få den efterår. En 550 tons tung stålramme skal løftes over på en betonklods. Tilsammen skal det udgøre fundamentet for det, der kommer til at være Havmølleparkens transformatorstation. Det er selvfølgelig en stor dag, når vi får det hele til at spille sammen med stål og beton. Og i dag er der så endda også pivhamrende koldt herude, så folk de fryser. Men alle er spændt, og folk arbejder godt og arbejder sig til varme herude. I dag skulle stålrammen løftes over på betonblokken. Den hovedansvarlige for det projekt er Christian Schmidt. Det vi skal til i gang med nu, det er, at vi skal have løftet vores gule ståltop her fra skibet og over til vores betonkasse, som der ligger her på ydersiden af skibet. Det er da rigtig sjovt at være med til det her. Det er der ingen tvivl om. Det er jo spændende, og det er ikke noget, man får lov til at lave hver dag. Stålrammen er lavet i Spanien og ankom kl. 10 i morges til Grenaa, men her får den ikke lov til at være særlig længe. Om 14 dage skal den sænkes ned på havbunden i Kattegat. Det er jo en spændende operation, vi skal til at lave, og der er rigtig mange mennesker involveret for at lave sådan et løft som det her. Pludselig får Christian Schmidt en uventet melding. Med vejret her er det muligt, kaptajnen han vil udsætte sig i morgen tidlig. Mens folk på dækket er ved at gøre kranene klar til at hejse stålrammen, sidder skibets kaptajn i kontrolrummet og overvejer at udsætte projektet til dagen efter, på grund af kulden, blæsten, sneen og den påtrængende mørke. Sikkerhed først og fremmest, så det er det, der afgør det. Det vil selvfølgelig være rart, at vi kunne blive færdige og komme afsted. Christian Schmidt på vej op til kaptajnen for at tage imod den endelige beslutning. Beslutningen blev jo desværre, at vi venter til morgen tidlig med at løfte den over. Hvordan har du det med den beslutning? Det er ærgerligt, men så har jeg noget at se frem til i morgen. Og havnearbejderne forventer at have flyttet den tonstunge stålramme på plads i løbet af i morgen.